Så kan man lige tage det her lille SD-kort op ved at trykke ned, så hopper det op, og så kan man tage det op. Først åbner man Bamboo Studio. Herinde kan man finde forskellige modeller. Nu finder jeg en model online. For eksempel en fidget. Så kan man søge på forskellige fidgets herinde. Og skulle det nu være sådan en som den her. Herover kan man så vælge forskellige modeller. Og trykke på download og åbne. Der står også ofte noget hernede, man lige kan læse. Men ellers så vælger man den model, man gerne vil have. Og downloader. Og nu kan jeg så se, fordi at jeg ved, at PS1'eren, printeren, den ikke laver sådan nogen her, så den står til den forkerte printer heroppe i hjørnet. Så jeg starter lige med at sætte den til den rigtige, som hedder P1S. Sådan, så er det den rigtige printer. Hernede kan jeg se min model, jeg kan dreje den. Det er nemmest, hvis man har en mus. Og jeg kan se, at den er i 2 farver, den her. Herude kan jeg se alle farverne, og jeg ved, at min har kun 4 farver, så jeg sletter lige nogle af dem, og så nogle gange så herover så ændrer den på farverne. Sådan at jeg tager lige nogle væk. Så er det ikke Bamboo PLA, der sidder der i, men generisk PLA. Og her kan jeg vælge farverne, hvis jeg nu har en rød. Farven betyder ingenting, hvis jeg gemmer på SD-kortet. Det er kun, hvis jeg overfører direkte. Når jeg gemmer på SD-kortet, så skal jeg bare sørge for, at den rigtige sidder i 1'eren, og den anden farve sidder i 2'eren. Den rigtige farve sidder i 1'eren, og den anden farve sidder i 2'eren. For eksempel rød og gul. Nu sletter jeg lige de sidste 2 farver, for dem skal jeg ikke bruge. Og det her er heller ikke PLA mat, men generisk PLA. Sådan, og den laver vi gul. Sådan. Så kan jeg se, at der er gul og rød. Den her vil komme, når den skriver i flere farver. Det er, når den laver farveskift. Det er ikke sikkert, at den bliver så høj, men det viser den bare her i programmet. Så nu har jeg den rigtige printer. Jeg har tjekket, at det er det rigtige, der er de rigtige farver, der er herinde. Og nu er jeg sådan set klar til, nu når jeg kun har den her, til at printe. Har jeg nu lagt den et eller andet mærkeligt sted, og jeg tænker, det kan godt ske, printeren selv bedre kan finde ud af, så kan man vælge den her oppe, der hedder arranger, og den kan arrangere automatisk. Så siger jeg arranger, så sætter den ind, og jeg kan trykke flere gange, så den kan vende, hvordan jeg nu gerne vil have den til at ligge. Jeg tænker, det der er fint, så nu har jeg den, så nu kunne jeg godt tænke mig at se, hvor lang tid det tog. Så jeg trykker lige på slice, så slicer den, og der kommer altid sådan et lille godt råd. Her står det tager 1 time og 17 minutter. Der står hvor meget filament den bruger, og jeg kan gemme den her, hvis jeg lige vil prøve at se min model, så kan jeg lige rykke ned, så kan jeg se de forskellige lag her. Hvis jeg så vil lave om i modellen, så går man herop for oven og trykker prepare igen. Og så kan man igen lave om i modellen, flytte rundt på den herop, vende den rundt og gøre forskellige ting. Vil jeg gerne have lavet om i farven, så kan jeg højreklik, og så kan jeg sige, at den skal laves om i farven, hvis jeg har lyst til det. Men nu synes jeg, at den her model er fin. Det er den rigtige printer. Jeg har det rigtige, at det er PLA. Og det er de 2, der skal skrive ud. Jeg har gjort klar over i printeren med en rød i 1'eren, en gul i 2'eren. Og nu kan jeg jo sådan set, jeg har sådan set slicet den. Det kunne jeg godt gøre igen, men det er ikke nødvendigt at gøre en gang mere. Man kan trykke på preview, hvis man vil, eller så slicer man den igen. Så er den sådan set klar til at printe. Men jeg vil gerne printe fra SD-kort.
Så jeg siger eksporter, og har sat et SD-kort i min computer. Så venter jeg bare lige til der kommer en, hvor jeg kan gemme. Jeg skal lige trykke her. Eksportere igen. Så spørger den, hvor jeg vil gemme henne, og jeg vil gerne gemme på mit SD-kort, så jeg skal lige finde det. Det er den der. Og så bestemmer jeg lige, hvad den skal hedde. Den kan godt hedde Fidget version 2. Man må ikke slette det sidste herhen efter punktum. Der skal stå .g code. Men man kan godt lave det første om, så det for eksempel er en Fidget, hvis det er. Det betyder ikke så meget. Det er bare sådan, jeg kan finde den over i printeren. Så trykker jeg gem. Og så har den gemt på mit SD-kort. Og jeg kan tage SD-kortet ud og sætte det i over i printeren og printe det ud. For at fjerne en rulle her fra AMS'en, så vipper man lige den her tilbage, og så kan man hive den her op. Og lige sådan, hvis man skal have en ny rulle sat i, så sætter man den nye rulle ned. Og så tager man enden af filamentet, trykker den blå op, og lader AMS'en selv tage imod. Og så er den klar til at skrive. Og så kan man lige sætte det her lille SD-kort i. Det skal vende med den her side udad, og lige klikke det ned på plads. Så skal man vælge den rigtige fil. Det gør man herovre i menuen ved at klikke herude i siden. Så det står heroppe på huset. Så går man helt ned i bunden. Og så vælger man den fil, man nu gerne vil have printet. Og trykker OK. Og OK en gang mere. Og så skulle printet meget gerne gå i gang.